Og velkommen til jeres verdenskant-program, Pro Jensens Arabiske Naboer. Programmet sendes tirsdag, onsdag, fredag og søndag. Vores formål med programmet er at give dig en idé om det danske samfund. Hvad er dine rettigheder, hvad er dine pligter, og hvordan du kan opnå et godt og lykkeligt liv her i Danmark. Danmark er også i vores land, og vi rejser ikke tilbage til, hvor vi kommer fra. Har du noget ris eller ros, som sædvanligt, du kan altid kontakte os på vores, kig på vores hjemmeside, om hvornår vi sender hvad. Vores gæst i dag, det er Jesper Mikkelsen, og Jesper er fra Internationale Socialister, og han er meget travlt. Jeg er utrolig glad for, Jesper, at du har fået tid til at komme i vores program. Og endnu en gang hjertelig velkommen til dig. Mange tak. Jesper, hvad er Internationale Socialister? Internationale Socialister er i Danmark en lille organisation, en lille socialistisk organisation, revolutionær, men vi har søsterorganisationer i det meste af verden. Okay. Blandt andet i Egypten, hvor vores søsterorganisation hedder Revolutionære Socialister, og har været en del af den ledende kraft på Tahrirpladsen i Kairo. Og vores formål er at sige, jamen, vi har en hel verden at kæmpe for. Vi har frihed og kamp mod undertrykkelse i hele verden, og hvis det skal lykkes, bliver vi nødt til at stå sammen på tværs af landegrænser, på tværs af folkeslag og på tværs af religioner, fordi der er så meget undertrykkelse, så meget uretfærdighed at slås imod, og vi kan ikke gøre det, hvis vi føler os alene og isoleret. Det er sådan en kort fortalt. Ja, men når ordet socialisme, er det kommunister? Internationale kommunister? Vi bruger ikke ordet kommunisme, fordi Stalin har ødelagt hele drømmen, og hele Sovjet, alle siger, jeg vil ikke gå i ens tøj, og jeg vil ikke i Gulag, og jeg vil ikke i fangelejre, jeg vil ikke have en diktator, og det er heller ikke det, jeg slås for. Jeg slås for frihed og oprør og reel frihed til folk, reelt demokrati. Jeg vil have magten tilbage over vores verden og vores byer. Jesper, når du siger demokrati, hvad mener du med det? Altså, jeg mener, at det demokrati, vi har i dag, i Danmark, hvor vi kan stemme hver 4 år, det er en meget, meget sølle udgave af reelt demokrati. Jeg mener, at vi skal... Altså, hvis vi siger... Jeg tror, vi alle sammen i Danmark kunne blive enige om, at det at have arbejdsløshed, for eksempel, det er en frygtelig ting, og mange går til, fordi man ikke har noget at lave. Lige præcis. Og hvis jeg så sagde, jamen, jeg kunne godt tænke mig at afskaffe arbejdsløshed, og selv man fik flertal for det i Folketinget, de ville ikke kunne afskaffe arbejdsløshed, fordi det er ikke deres system, det er ikke vores system, det er kapitalens, det er alle bankernes, det er dem med de mange penge system. Og for dem er arbejdsløshed ikke noget problem. For dem er arbejdsløshed sådan set meget godt, fordi så kan man presse lønningerne, så kan man sige, hvis du brokker dig for meget, så ender du ude i arbejdsløshedskæden. Lige præcis, ja. Det er en pression. Ja, det er pression og sådan. Ja. Og jeg mener, demokrati, det handler om at have magt over sin omgivelser. Vi sammen kan have magt over at sige, jeg vil bo i en anden by. Ja, for det er godt, det siger der, hvis du brokker dig så meget. En af mine venner, i en anden arbejdsplads, tillidsmanden sagde til hende, hvis du brokker dig for meget, så er det dig, der ryger først. Og tillidsmanden. Det er jo et tydeligt eksempel på, at der skal brug for noget nyt. Der er brug for en venstrefløj, der tør at være venstrefløj. Vi har brug for tillidsmænd, der siger, hvis de begynder at presse os på lønnen, eller tage vores pension, så skal vi sige, i stedet for at dukke nakken, så skal vi sige, fandme nej, vi strejker. Vi vil have solidaritet, og vi vil stoppe det her. Fordi hvis vi ikke stopper nu, hvornår så? Nu vil de tage vores efterløn, ikke? Og pension, det bliver helt op til 69 år. 69 år, folk de dør på arbejde nu, ikke? Ja, præcis, ja, ikke? Og der er ikke nogen, der gør noget. Og jeg vil være med til at bygge sammen med alle dem, der siger, nu er det slut. Hvis vi ikke siger slut nu, hvornår så? Det er rigtigt, ja. Men det er meget godt, at et frisk menneske som dig, som er unge, ikke også, at du kæmper for os de gamle, ikke også? Sådan det, er det ikke lige glad? Det er jo unge mennesker, ikke altså? Om vi er gamle, vi ryger i svinet, ikke altså? Jeg synes nu har jeg været meget ude. Vi har lige haft en medlemskampagne. Det er også der, vi mødte hinanden, tror jeg. Vi mødte hinanden på et torv. Og jeg har været meget ude og snakke med folk her den sidste par måneder. Og jeg er meget overrasket over, jeg tror det er efter Egypten. Jeg er ikke helt sikker på, at det kun er det, men især efter Egypten har lavet det her store oprør.
så har folk ligesom pludselig, der er muligt at gøre noget. Det er muligt, at der er en anden verden, der også er mulig. Det er ikke nok. Det er det der med, jamen så kan vi jo vente på næste valg, ikke? Flere og flere tænker, jamen det er om det er Helle og Villy Søvndal, der sker ned, eller om det er Lars Løkke og Pia Kjærsgaard, der sker ned. Jeg er sådan set ligeglad, altså. Men vil det ikke være bedre, hvis Helle og Villy kommer til, trods alt, ikke? Altså. Det ved jeg vil også sige, at man skal selvfølgelig stemme på en ny regering. Ja. Selvfølgelig. Fordi altså, det er alt andet uden Dansk Folkeparti, der er alt andet lidt mindre racisme, men det vigtigste, det er, at de er lettere at presse. Det er lettere at presse Villy og Helle. Hvis vi har store demonstrationer, så ryster de mere i bukserne, end Lars Løkke gør. Og hvis man stemmer på Enhedslisten, så det giver endnu mere styrke. Endnu mere styrke, ikke? Jeg er glad for, at Enhedslisten har en lille smule medvind, trods alt. Ja. De har fordoblet deres procentvis, ikke? Altså, det er godt. Jeg har set en måling med 10%. Det er jo meget fint. Ja, det er jeg meget glad for. Absolut. Jeg håber, de får 90 mandater ved næste folketingsvalg. Ja, det kunne være godt. Hvorfor tror du, at de politiske partier, de snakker kun om valg? Hvorfor de kun snakker om valg? Jamen altså, det er jo et godt spørgsmål. Jeg troede, man gik jo ind i politik for at ville forandre ting. Jeg troede at det var det. Folk gik ind og havde en sag at slås for, og man ville forandre ting. Men jeg tror, der er noget ved at komme ind og sidde på en taburet, komme ind i de store sale derinde på Christiansborg, så begynder det at ske et eller andet op med folks hoveder. Så begynder man at blive en del af magten, en del af systemet. Hvis man ikke passer meget på, så begynder man at tænke sådan, jeg kan få en karriere, jeg kan få på ministerpension, jeg kan tage ansvar. Og så begynder det kun at handle om valg, om at jeg skal vælges, jeg skal have min karriere. Og så begynder alt det der med idéerne om at skulle lave samfundet om. Men det bliver knap så vigtigt, det kan vi lade de unge om, siger man så. Ja, men jeg er også realist, og nu må vi tage ansvar. Og den der. Hele tiden, det der med at skulle tage ansvar. Hvad er det, vi skal tage ansvar for? Skal vi tage ansvar for, at de rige kan blive med at blive rigere, og bankerne kan få bankpakker, vi kan gå i krig? Det er det, de tager ansvar for, og jeg er træt af deres ansvarlighed. Altså, jeg vil have noget, vi skal have noget for oprør fra neden. Der er Mellemøsten. I øjeblikket er det Mellemøsten, der viser vejen. En gang var det Vesten med frihedsidealer, der viser vejen. I dag, der er det Mellemøsten, der viser vejen. Ja, det er virkelig rigtigt. At selv Kina og Rusland er blevet bange for det ting faktisk. Det viser ikke begivenheder i Egypten og i Tunisien. Nej. I Kina. Det er virkelig bange. Og alt det med, man hører aldrig om Kina, ikke? Man hører altid om Kina, det er det her kommunistiske land og diktatur og sådan noget. Men Kina, det er altså også historien om de største arbejderkamp i nyere tid. Kæmpe store strejkebevægelser. Er det rigtigt? Aldrig om dem. Man hører aldrig om dem. Fordi hvis folk begynder at kæde tingene sammen, så begynder befolkningen at blive farlig. Så jeg vil sige det, Kina, det er også arbejderkamp. Heldigvis. Det er noget nyt for mig, faktisk. En anden ting, jeg vil gerne, hvis du kan forklare mig det. Det har altid undret mig i Danmark, at demokratiet standser ved fabrikkens port. Ja, det har også undret mig. Eller ved arbejdspladsens port. Hvorfor det? Man snakker om demokrati ude i samfundet, men ikke når det kommer i den der ghetto-linjen på arbejdspladsen, at det er lederen eller arbejdsgiveren, der leder og fordeler arbejde. Det er trods alt mit arbejde, min arbejdskraft. Men det er jo fordi kapitalisme handler om at skabe profit. Kapitalisme handler jo grundlæggende om, at den ene kapitalist skal vinde i konkurrencen over den anden kapitalist. Og det kan den kun gøre ved at presse sine arbejdere mest muligt. Og hvis arbejderne så siger, nej, jeg synes, vi laver dårlige produkter. Prøv at se den her mobiltelefon, ikke? Noget af det, de bruger mest tid på inde på Nokia og alle de andre steder, det er at få mobiltelefoner til at virke i kortere tid. Fordi hvis den går hurtigere i stykker, så skal vi købe en ny. Ja. Og almindelige arbejdere, der går på den fabrik, der også har en mobiltelefon, de tænker, det er da fuldstændig vanvittigt, jeg skal lave mobiltelefoner, der går hurtigere i stykker. Ja. Men det er deres udviklingsafdelings primære opgave, det er at finde ud af, hvordan laver man en, der skal se smart ud, men det skal godt nok også gå hurtigt i stykker, for så kan kunderne komme ud og købe en ny. Og nu har de også den der transformatør, eller omformer, ikke? Hver telefon har sin egen omformer, så du har derhjemme 20-30 forskellige omformer, ikke? Det er jo vanvittigt. Altså man ikke kan finde ud af lovgivningsmæssigt, siger. Vi har ansvar for den der jord. De siger til mig, man siger tit til socialister, sådan, I vil lave en anden verden, og det vil skabe anarki og kaos, ikke? Og jeg vil bare sige, deres verden, den vi har lige nu,
Fordi størstedelen af jordens befolkning, der er det anarki, kaos, sult og manglende tro på en fremtid til dem selv og deres børn. Deres system er anarki og kaos, og jeg synes, vi skal bygge et andet. Jeg vil gerne lære, hvor jeg skal lære dig lidt at kende. Du er en ung mand på... Hvor gammel er du? Jeg er lige fyldt 30 år. 30 år, ja. Og du er... Hvilken uddannelse har du? Jeg er lige blevet færdig på Roskilde Universitet. Kant med i pædagogik. Pædagogik? Okay. Og lige nu der arbejder jeg så på Internationale Socialisters kontor i en kort periode. Er det et rigtigt job? Det er et rigtigt job. Ja, okay. Vi bruger vores sparepenge på at ansætte lidt, og så må jeg se, hvad man kan gøre bagefter. Bagefter, når sådan ja. Der er stor arbejdsløshed. Vi uddanner mange folk til arbejdsløshed i dag. Ikke? Ja, men du ved udmærket, at den ene halvdel arbejder, og den anden halvdel er på overførselsindkomst. Her i Danmark? Her i Danmark, faktisk. Det er der. Ikke? Altså, Danmark er relativt rigt samfund. Det er bare fordelingsnøglen, den er forkert. Ja. Ikke? Altså, hvis man kan, dem der har den højeste lønninger, giver lidt, og betaler mere i skat, og ikke får skatlettelse, så vil vi afskaffe arbejdsløshed. Fordi vi har brug for folk. Det kan ikke være, det er uanstændigt, at fru Jensen kun går i bad en gang om måneden. Meget. Men jeg går i bad hver dag. Hvis ikke jeg 2 gange om dagen, når det er varmt. Selvfølgelig. Det er simpelthen fandme uanstændigt. Ja. Og det problemet er, at det ser ud til at blive værre. Altså velfærden bliver skåret mere og mere. De siger godt nok noget andet inde på Borgen. Ja. Men problemet er, som jeg opfatter, jeg har været meget sammen med pædagoger, der arbejder i en børnehave og sådan. Og jeg kan se, at tingene bliver værre. Altså, og folk, der arbejder som pædagoger, det er helt tydeligt, at tingene bliver hårdere. Man har mindre tid til børn, man har og det samme i skolerne, det samme på sygehus, og så videre, og så videre. Og man må sige, hvis vi ikke gør noget, så fortsætter det. Og det er det samme for ældre mennesker. Hvis vi ikke gør noget, så fortsætter det. Og jeg mener, at jeg vil bruge min tid i dag, når der er nogen, der ser, og sige til folk, altså, det er ikke nok at vente på næste valg. Vi må op af stolene, ud på gaden, begynde at lægge noget pres. Begynde at snakke sammen. I har selvfølgelig en hjemmeside, ikke også? Og hvad hedder den hjemmeside? Den hedder socialister.dk. www.socialister.dk. Har du fik fat i det? Det er godt. Jeg vil også lige vise en anden ting. Det kan være, at folk faktisk kender os bedre fra vores avis. Ja. Kan man holde den op sådan her? Ja, jeg kan bare komme sådan. Ja. Det er Socialistisk Arbejdervis. Det er vores blad, som vi sælger. Og hvor tit kommer den? Kommer en gang om måneden. Om måneden, ja. Og det er frivilligt alt sammen? Ja, det er frivilligt alt sammen. Okay, det er godt. Altså, Jeg har også nogle internationale kontakter. Ja. Der har lige vist mig en trøje der. Vis den her også. Det er Global Intifada. Global Intifada. Det er vores kommentar til palæstinensernes kamp. Vi mener, at deres kamp er retfærdig og støtter den 100%. Men hvis det her kan sprede sig, hvis man kan sige, den tredje intifada, hvis den bliver global eller stor i hele regionen i Mellemøsten, så er der faktisk en chance for, at Palæstina kan vinde.